Gud, det er dig fra tv? Ja. Ej, tænk, at du ligger her. Jeg er gravid. Nej, nu vil jeg altså. Her, vende. Hvad er det, man tager? Kan man ikke få lov til at spille penge i fred? Ikke, det er sgu da dig for det der tv. Jeg tror, jeg har begået en fejl. Hvad havde du regnet med? Han er sæddonor, han har siddet og gokket ned i en kop helt gratis. Nej, de får 500 kroner. Anne, ho, jeg vil godt være fanget. Men... Jeg ved godt, jeg er lækker, men du har ikke en chance. Joke, mand. Du har totalt en chance. Jeg tror, han er rigtig sød. Du synes, alle mænd er søde. Men det er det da også. Er det ikke sådan, at man siger, at miljø er vigtigere end arv? Jo, det siger man. Okay. Men det er en myte. Det afgørende, det er generne. Jeg skal lige igennem her. Altså, jeg vidste godt, det var lækker, men det her, det er da helt vildt. Jeg ville gerne vide, hvis jeg skulle være far til en eller anden. Men på den anden side, så ville jeg jo være far. Og så... Altså, ved jeg faktisk ikke, om jeg ville vide. Du kan også stimulere dit G-punkt samtidig. Det lyder sammen dejligt. Sikkert frøv, Anne. Frej, kasket. Skal jeg ikke lave dig et glas vand? Den der så, der kom. Så vis mig din patter. Hvad? Vis mig din patter. Ej. Hvorfor ikke? Jeg nåede ikke at se dem.